Celsius- og Kelvin-skalaen har hver deres fordele, da 0 grader på Kelvin-skalaen er det såkaldte absolutte nulpunkt, hvilket er minus 273,5 grader Celsius. Derfor kan Kelvin være bedre til nogle andre ting end Celsius er, da det er nemmere at huske tallet 0, end at skulle huske minus 273,5. Og Celsius-skalaen er smart sat sammen på den måde, at vandets frysepunkt er 0 grader og kogepunktet er 100. De 4 vigtigste gasarter, som atmosfæren består af, er 78,1% nitrogen, 20,9% oxygen, 0,9% argon og 0-4% vanddamp. Udover det er der 0,0025% af andre gasarter. Troposfæren er det nederste lag i atmosfæren. Troposfæren starter fra jorden i 0 km højde op til 15 km højde. I troposfæren falder temperaturen jo længere du kommer op, og temperaturen kan falde ned til omkring minus 60 grader Celsius. Der er meget vanddamp i atmosfæren. Troposfæren består faktisk af 99% af al vanddamp, som er i atmosfæren. Det er også derfor, man ser så mange skyer i det luftlag. Men hvis du derimod ser på de andre luftlag, så er der stort set ikke en sky at spotte, da der næsten ikke er noget vanddamp. Stratosfæren kan findes i omkring 15-50 km højde. I modsætning til i troposfæren stiger temperaturen fra minus 50 grader til plus 10 grader, hvilket er i takt med højden. Grund til dette er, at her i stratosfæren er, hvor vi finder vores ozonlag, og det er det lag, der absorberer de mest skadelige UV-stråler fra solen. Mesosfæren findes i ca. 50-80 km højde. I modsætning til stratosfæren, så aftager temperaturen i mesosfæren, jo længere du kommer op. Temperaturen i mesosfæren falder fra omkring 20 grader til minus 80 grader. Hvis meteoritter kommer inden for dette lag, betyder det, at sten fra det ydre rum ikke bliver helt brændt op i ionosfæren, og selv hvis det er småsten, kan de forårsage fatale skader på mennesker. Ionosfæren findes over mesosfæren, og her vil temperaturen igen stige, jo længere du kommer op i luften. Her vil sten fra det ydre rum begynde at gløde på grund af friktionen. Disse glødende sten ses som stjerneskud. Grunden til friktionen i ionosfæren er, at molekyletætheden er meget lille. Ionosfæren reflekterer langbølgede radiobølger, så på denne måde er det vigtigt for forskellige former for signaler, men kortbølgesignaler har ikke nogen fordele, da de ikke bliver reflekteret.